Hej, jeg hedder Mette, og du er inde på hjemmesiden Lift Your Life. Jeg arbejder som personlig power specialist, og jeg lover energi med garanti til alle, der vil være stjerner i deres eget liv. Jeg henvender mig både til private, men også til virksomheder. Så hvis du kender en, eller rigtig godt selv kunne tænke dig at vågne frisk og veludhvilet hver morgen, og have 20% mere energi døgnet rundt, have en fysisk velfungerende krop, og have et mindset, der virkelig hjælper dig til at udleve dine drømme. Sæt dig nogle visionære mål og virkelig have energien til at nå dem, så vil jeg opfordre dig til at læse videre her på hjemmesiden. Og hvis du er virksomhedsejer eller ansat et sted, hvor du godt kunne tænke dig at høre mere om det at eje sin egen energi, at få succes i livet, så tilbyder jeg pep talks og workshops og foredrag lige præcis om det samme. Så jeg vil sige, kig dig omkring og tag uforpligtende kontakt til mig, og start lige med at tilmelde dig mit nyhedsbrev, så modtager du mine 5 tips om, hvordan du kan få mere energi allerede i dag. Tak fordi du kigger med. Kig dig omkring. Vi ses.